skal lave i dag. Det er jeg! Jeg har masser af idéer! Vi kan ud og cykle en tur! Eller vi kan rulle på rulleskøjter, eller klatre i træer, op på trampolin, eller spille rollespil, eller vi kan lege computer, eller vi kan kalde hvad vi kan, eller gå til Mike, eller plinde i bak, eller vi kan besøge min mor og morfar, eller min farmor. Nej, vi kan ikke besøge min far. Nej, hun er begravet, men vi kan købe nogle blomster til hende, så kan vi tage ned til hende, og se til hende. Så det er en rigtig god idé. Altså, vi kan besøge dine forældre. Det kunne da også være sjovt, ikke? Vi kunne også cykle en tur. Vi kunne cykle rundt om fjorden. Kunne det ikke være spændende, hva'? Kunne det ikke være spændende, hva'? Eller vi kunne skyde